indeholder altså et hvad man psykoanalytisk vil kalde et over-jeg. Altså en faderlig instans, som altid med sit øje kontrollerende griber ind, når man er på gale veje. Nu gør jeg noget, jeg ikke må. Nu begynder jeg at drømme og svæve i sproget, og så melder i mig selvfølgelig den instans, som siger, hold ordentligt på pinden, drengen. Og hvad man så ikke henfører til faderopgøret, og det fortrudte faderopgør, som igen har noget at gøre med undertrykkelse af libido, og teksten er jo libidinøs. Den er driftsbetonet, den er strømmende, den er narcissistisk, den er alt det der. Ja. Når Kierkegaard har så meget imod det æstetiske, så er det jo fordi, der er en lang tradition for at associere det æstetiske med nydelse. Det er noget, der appellerer til vores sanser. Det er noget, der glæder os. Op igennem hele filosofiens og teologiens historie, der vil man jo kunne se, hvordan der gang på gang har været en radikal konflikt mellem billed, fremstilling af det religiøse og så det religiøse selv. Det religiøse er noget, som næsten per definition unddrager sig fremstillingen. Vi har også talt om, at den gamle testamentlige Jave, ham kunne man ikke se, Guden kan man ikke se, det at se Guden er forbundet med døden. Så derfor kan Kierkegaard heller ikke lave, så at sige, et fikseret billede. Han kan ikke låse Gud fast og sige, se, her har vi ham. Han kan gøre brug af billedet som noget, der tjener til at fremhjælpe en større forståelse af, hvad det er, vi taler om. Men billedet selv, så han så afsked med, det er kun billedlig tale. Jamen, Joachim, som teolog, om ikke du er præst, så må du dog stadigvæk vide, at der også er et sprog, som ikke er billedligt, som gør noget ved os. For eksempel, jeg tilgiver dig. Enten kan jeg sige, jeg er fuldstændig ligeglad med det ord, der skal jeg sige, hermed er livet nyt. Jeg kan sige et af to. Enten kan jeg sige, det er kun ord ude i luften, eller kan jeg sige, hermed kan jeg leve. Jeg kan ikke leve uden tilgivelse. Men hvis en siger til mig, jeg tilgiver dig, jeg får håber, og at vedkommende mener det, jamen, så kan vi jo fortsætte med alt, så er alt så godt. Med andre ord, der er mere end billedsprog. Der er det, vi kalder et performativ. Ja. Kaffen er serveret, så er det ikke meningen, vi skal gå ind og sige, at det er den sande, og så gå tilbage igen. Så er det meningen, vi skal sætte os hen til kaffen. Det vil sige, nogle ord, der sætter noget i gang, ikke sandt? Hvis jeg siger, at det sneer, så kan det udmærket være en meddelelse om, nogen skal ud og skovle. Hvis de bare går hen til vinduet og siger, det er du sandelig ret i, så har de ikke forstået, hvad jeg siger. Ja, så falder der brænde ned. Det vil sige, der er et sprog, som er andet end billedet. Og det er jo det, Kierkegaard kalder for det til opbyggelse. Da han selv skriver opbyggelig taler, han er ikke præst, men til opbyggelse er i sandhed det at få at vide, dine sønner der er forladt. Præcis. Og det har intet med problematisering af, hvor er Gud, og hvad er billedet, og er det ikke Freud, og er der ikke supermoderen, og sluddervold. Og så må man begynde at læse på den måde. Ja, men begynder man på den der måde, så drop det. Så læs den store Bastian, læs alt muligt andet. Men der har vi den totalitære tankegang igen hos Møllehave, ikke? Altså, der må ikke komme noget ind udefra. Jamen mindre det hele er pjat og vrøvl, ikke? Så lad os opgive det. Fordi hvis der er alvor i sagen, så kan jeg elsker dig vende op og ned på mit liv. Og hvis jeg begynde at problematisere det, ja, så betyder det bare ikke noget. Og hvis tilgivelsen er en realitet, så er livet nyt. Og hvis det ikke er en realitet, jamen så bare stå fast og knytte hænderne i lommen. Jeg forstår ikke, hvad du siger. Du forstår det udmærket, hvad jeg siger. Du gider bare ikke forstå det. Der er jo ikke noget underligt, der er jo ikke noget... Jeg snakker ikke latin. Jo. Jeg siger, at der er øjeblikke, hvor noget kun kan siges og fornyes ved sprog. Det er i orden. Lad os spise sammen. Kom herind. Så er alt så godt igen. Og det er jo præcis det religiøse sprog siger. Nadveren er et eksempel på ikke på noget indviklet på, at vi kan sidde ved et bord, skønt vi hader hinanden, skønt vi har forbudt alt, så begynder vi en gang til at mødes. Tænk, vi skulle gøre det i virkeligheden. Vi snakker sandelig om Kierkegaard. Nej, vi snakker om Kierkegaard, som er en kristen forfatter, som har et sprog, der er kvalificeret, og det er selvfølgelig Bibelens sprog. Og så rummer det store paradoks i sig, at når man taler om tilgivelse, så er det i virkeligheden sådan, at kun det utilgivelige er tilgivelse. Selvfølgelig. Det andet tilgiver sig selv. Det, der tilgiver sig selv, det behøver jo ikke tilgive. Nej, det er klart. Jamen altså, er fornuften alene døbt? Din fornuft? Altså kan det ikke være muligt at undersøge et menneskes værk, et menneskes frugt, fra vinkler, som ligger uden for den, skal vi sige, sammenhæng, som frugten selv placerer sig i? Jo. Nå? Men du kan gøre, hvad du vil. Men altså, bare du ved, du lader blindebuk med nogle begreber, mens du gør det der. Jamen så... Der har vi tankepolitiet igen. Nu bliver jeg sat til at være en blindebuks, som altså spiller sig ind, og jeg kan se noget, men i virkeligheden kan jeg ikke se noget, fordi det siger Møllehave, jeg ikke kan. Ja, det kan du heller ikke. Nej. Jeg synes, at du måtte kunne præstere noget mere i retning af at referere til vinkler, som kommer udefra på det. Jeg synes, det må være korrekt, at sådan noget må kunne siges, uden at det i samme øjeblik er blindebog.
Det synes jeg er irriterende, og det synes jeg er bekræftende på, at i det øjeblik, man altså er placeret der, hvor ikke så meget du, men som selvfølgelig Johannes er placeret, så er simpelthen en kritik udefra, simpelthen ikke, den kan ikke komme til. Der er der ingen tvivl om, at den dæmonisering af driften, den dæmonisering af seksualiteten, som der taler om hos Kierkegaard, som er fænomenal. Han er i en kværn mellem to møllesten, som er... Jamen, det er der mange, der er glade for. Som er, det er godt, som er sofister, der nok er, som er fænomenal. At den må da påkalde også en psykologisk interesse, som ikke nødvendigvis skal udfolde sig under denne himmel, som Kierkegaard selv rejser. Den inviterer da Selvfølgelig. Okay. Jamen, det mener jeg. Godt. Jamen, det er jeg glad for at høre. Det afgjorde os. Og jeg vil sige, og der var også en kammerat af de unge heroppe, som med det samme kunne sige, Freud, herregud, altså. Jamen, det kan man jo ikke sige, vel? Altså, så hellere interesserer sig for Freud end for en tynd transcendens. Nu siger jeg ikke, at den, vi snakker om her, tværtimod, det er måske en af de mest udfoldede transcendente overvejelser, der er sket i verdenslitteraturen. Det er den, vi sidder med her. Men altså, at reducere Freud til ingenting på den facon, det forekommer mig at være udtryk for et eller andet. Jeg vil gerne vide, om det er udtryk for et eller andet. Nemlig, at en tid, som er meget, skal vi sige, afpsykologiserende til fordel for en interesse for styrelser, hvad enten de er horoskoper eller healing, ja, det er tiden. Siden det går så galt, når man kommer med en henvisning til frihedsbegreber, som ikke er vor herres friheder, men måske er nogle friheder, som mennesker har fundet på indbyrdes, som ikke er sanktionerede, ikke er døbte. Og det får man til at referere til Marx, som siger, at al egentlig kritik begynder med kritik af det metafysiske, altså af den metafysiske lov af kristendommen, om man vil. Og jeg synes faktisk, at den metafysiske lov og dens utrolige hårdhændighed, som Kierkegaard er det allerbedste eksempel på, hvis ikke den fortsat er genstand for kritik, men den bliver fejret afsted med det samme, den kritik, som nødvendigvis må komme udefra, så ender vi i en ny terror, i en ny totalitarisme. Er den her? Niels mener, at begrebet myndighed ligger lige om hjørnet til at blive begrebet diktatur eller begrebet undertrykkelse. Og det er vi selvfølgelig dybt uenige om. At der er historiske grunde til, at Niels har ret. Op igennem historien, ja vist, alt kan misbruges. Der findes ikke noget, der ikke bliver misbrugt. Også den tanke, vi skal være sammen og være fælles om nogle ting, kan så blive brugt til et overgreb. Det har vi jo set så mange historiske eksempler. At vi misbruger noget. Men begrebet myndighed kan efter min mening ikke diskuteres i Kierkegaards værk. Det er ikke i mit liv, men altså... Ja, det betyder ikke, at myndighed er det samme som diktatur. At der er noget, der siger, som du ikke kan sige dig selv. Psykologien, det kan vi sige os selv. Fordi det kører, det er jo en indre strøm, ikke? Men der findes altså noget, vi ikke kan sige os selv. Eller også findes det ikke. Man kan altså kun tro på det, man må ikke bevise det. Jeg mener naturligvis, at kritikken af kristendom er en vigtig del af vores liv, og at myndigheden kan diskuteres. Ja, men Kierkegaard vil jo give dig evig ret i kritik af kristendom. Han var jo tilhænger af sådan nogle venstrehelianer som Strauss og Feuerbach og sådan nogle, der kritiserede religionens sønder sammen. Det mener han jo, det kan du gøre lige så meget du vil. Men tilbage bliver, om du vil tro, at der er noget, der går ud over din egen selvforståelse. Og det må man sige, det er der i Kierkegaards værk. Det er fuldstændig indiskutabelt, og han har ikke skrevet en linje, hvis han ikke havde troet det. Nu vil jeg bruge min lille husmandsforstand i forhold til begrebet om styrelsen, og så vil jeg sige, selvfølgelig virker det næsten absurd og bombastisk i sådan endegyldig forstand at forstå sit liv som fastlagt af en Gud, af en styrelse. Men man kan jo unægteligt sige på den anden side, at livet får betydning på den måde. Det får virkelig betydning. Det er ikke ligegyldigt, hvad der sker. Man er en historie, der er fortalt, og som fortælles et andet sted fra, end hvor man selv er. Det modsatte vil jo så være, at det liv, man har, i større eller mindre grad har en tilfældighedskarakter. Med alle de skrubler, anfægtelser, frustrationer, der kan komme af, at det hele kunne være anderledes, men nu blev det sådan. Og det er rent tilfældigt på akkurat samme måde som udfaldet af en roulette. Lidelsen bliver meningsløs, når den har den tilfældighedskarakter. Mens derimod en lidelsesfuld skæbne
trods alt bliver noget, man kan tage på sig og leve op til, hvis man ser den som foreskrevet en. Så bliver selve spørgsmålet om at være sin skæbne værdig et spørgsmål, man kan tage på sig og leve på. Hvis skæbnen er aldeles tilfældig, hvis den beror på en ren biomstændighed, hvis der ikke er nogen som helst mønstre i noget som helst, jamen så er den en stor urimelighed.